Er læring en del af din hverdag som ansat på UCN? Måske tænker du ikke så meget over det. Det er vel mest de studerende, der skal lære noget. Eller er det? På UCN vil vi gerne give dig de bedste muligheder for at udvikle dig. Vi tror på, at kompetenceudvikling, uanset om du er underviser, administrativ medarbejder eller leder, er vejen til at nå de mål, vi sammen har sat som den strategiske retning. Men vi ved også, at vi kan ikke gøre det uden dig. Derfor har vi taget det første skridt. Et skridt imod at skabe fælles ansvar for netop din udvikling og læring på UCN. Har vi etableret et læringsakademi. UCN læringsakademi er det sted, hvor strategierne omsættes til handlekompetencer og hvor rammerne skabes for din og UCN's fortsatte udvikling. Vi er ikke bange for at have ambitioner, og vi har derfor også sat os det mål, at vi vil bygge Danmarks bedste trampolin, en trampolin der giver afsæt til udvikling af professionskompetencer på UCN. En trampolin, hvor vi overfører energi til hinandens hop. En trampolin, hvor vi kan lære nye tricks af hinanden på kryds og tværs af fagligheder. Trampolinen hedder UCN Læringsakademi, og vi håber, at du vil tage aktiv del i udviklingen af den fælles ambition og målsætning. Vil du vide mere om de aktiviteter, forløb og kurser, du kan tilmelde dig, eller vil du gerne indgå et samarbejde om udvikling af et forløb, særligt for din afdeling, så tag kontakt til UCN Læringsakademi. Du finder os på Læringsakademiets egen side via intranettet.